Nu er der halvandet døgn til kursisterne kommer på Plan Explorado, og vi har sat telte op. Vi har faktisk sat et stort samlingstelt op. Vi har syet, vi har fået Anton på plads. Om bagved mig kan man efterhånden begynde at fornemme, hvor lejrpladserne de skal være. Vores kursister skal igennem en hel masse aktiviteter. Lige nu er vi på vej ned til den aktivitet, der skal foregå mandag aften. Det bliver aften, og det bliver mørkt. Hvad der skal foregå dernede, skal en lille smule være en hemmelighed, men vi arbejder med de 4 elementer, som hele vores verden den består af. Jeg hedder Line, jeg skal være vejleder for Orange Patrulje. Jeg glæder mig mega meget til, at der kommer nogle spejdere lige om lidt. Vi har nogle vejledere i gang hernede, som har glædet sig rigtig meget til, at der snart kommer nogle spejdere. For et års tid siden gik vi i gang med at planlægge det her, og nu er det ved at være op over, at vi snart ikke rigtig kan styre vores begejstring længere. Vi har fået talt med en hel masse af jer. Vi har fået talt med en hel masse af jeres forældre, og faktisk så ringer I stadigvæk og stiller spørgsmål. Og I er helt vildt velkomne. Vi tager telefonen, vi er klar. Og særligt er der spørgsmål med hensyn til den fest, vi skal holde torsdag aften. Og det vigtigste er, at det er jer, der er i centrum, og I skal følge jer godt tilpas. Nu er vi nede i den aktivitet, vi kører fredag, eller når I kommer mandag aften. Der er blevet syet, der er blevet stillet op, og vi er faktisk ved at være der. Vi mangler lige en dør, som stod op på området. Den kommer, vi finder den. Vi har boret en små 152 huller, og er klar. Nu skal det bare blive mørkt. Jeg kan ikke komme ud.